Jeg skal vise, at a-mærke af x det er lig med f af x. Skriv her, a-mærke af x er lig med, skrive f af x. Og til det skal vi bruge differenskoefficienten, som hedder arealet af x minus arealet af x0 divideret med x minus x0. Og der har jeg tegnet nogle grafer til, hvor vi har taget en x-værdi, vi har taget x og et tilfældigt x0, der ligger mellem a og b, som er det interval, som vi gerne vil sådan fokusere på. Og så har vi så først arealet af sådan x0 her, arealet af x0, og så her arealet af x, og hernede der har vi så delta a, som er arealet af x minus arealet af x0. Så hernede, der har vi så en f af x, som ligger her, og f af x0, som ligger her. Så går vi tilbage og skriver, at delta a, det er jo så arealet af x minus arealet af x0. Og så fordi at f af x er større end f af x0, så skal vi sige, at x minus x0 gange med f af x0, det skal være mindre end eller lig med delta a, som skal være mindre end eller er lig med x minus x0 gange med f af x. Så skal vi gerne have sådan dem her væk igen. Så det gør vi ved at sige x minus x0, jeg beklager for min tjuskede håndskrift, gange f af x0 divideret med x minus x0. Det er jo så mindre end eller lig med delta a divideret med x minus x0, som er mindre end eller lig med x minus x0 gange med f af x divideret med x minus x0. Så går de her går ud med hinanden, og de her går ud med hinanden, så vi ender med at have hernede, der har vi så f af x0, som er mindre end eller lig med delta a divideret med x minus x0, som er mindre end eller lig med f af x. Og fra før så ved vi jo, at delta a, det var lig med arealet af x minus arealet af x0. Så derfor kan vi omskrive den her til f af x0 er mindre end eller er lig med arealet af x minus arealet af x0 divideret med x minus x0, som er mindre end eller er lig med f af x. Så lader vi x gå mod x0, og så vil arealet af x minus arealet af x0 divideret med x minus x0, den vil gå imod a-mærke af x0 for x minus x0, og f af x0, den vil gå mod f af x0 for x gående mod x0, og f af x, den vil også gå imod f af x0 for x gående mod x0.
Og så kan vi jo skrive det her oppe om, fordi at vi jo lader det hele, eller så lader vi jo så x gå mod x0, så det nu kommer til at stå f af x0, som er mindre end a mærke af x0, som er mindre end f af x0. Og så står der jo her, at a mærke af x0 skal være større end eller er lig med f af x0, og samtidig mindre end eller er lig med f af x0. Så nu er der kun en mulighed tilbage, og nu er der så kun det tilbage at sige, at a mærke af x0, det må være lig med f af x0. Og så er vi færdige.